De vil købe kroen her, siger de. Ja. Er det til dem selv? Nej. Jeg repræsenterer et ejendomsselskab, som hedder Godt Håb, som kunne tænke sig her, hvis altså prisen er nogenlunde rimelig. Ja. Og hvorfor står de ved rimelig? Tja. Ejendomsskyldvurderingen. Ja. Jeg har ikke meget forstand på penge, men det må da være for lidt. Der kommer min kompagnon. Han er mere skarp til den slags. Morgen. Den her siger, han gerne vil købe kroen her. Nå, er han tørstig? Nej, han siger, han repræsenterer et selskab, der hedder noget med håb. Godt håb. Ja, og nu mener han, kan få kroen til ejendomsskylden. Nå, mener han det? Ja, kroen er jo ikke nogen guldgruppe. Her kommer jo aldrig en gæst. De er her da. Men vi er selvfølgelig også villige til at gå noget højere, hvis det skulle være. Ja, det er meget rørende af den. Men når nu kroen er sådan en skidt forretning, hvad vil de så med den? Ja, jeg er ikke sådan inde i planen, men det er vist meningen at rive kroen ned og bygge en benmelsfabrik eller sådan noget lignende. Rive kroen ned? Ja. Nu skal jeg sige dem en ting, her godt køb. Håb. Det er meget muligt, de har penge nok til at købe kroen. Men de har ikke penge nok til at købe vores kærlighed til dette sted. Den kan simpelthen ikke betales. Hørby Færgekro er ikke til salg. Er det deres sidste ord? Uigenkaldeligt. Ja, men det er ikke mit sidste ord. Nå. De skylder 2 kroner for portvinen. Jeg tror ikke, han bliver fast kunde her i kronen. Nej,